Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke. Jeg friser ikke. Jeg knipper jer. Jeg friser ikke.